Ja. Hvordan siger du, hvor man... Svending? Svending, hvordan zoomer man ind? Ja, jeg har fundet ud af det. Sådan der, sådan zoomer man ind. Det er Christian. Han prøver at få sin snor ud. Fordi han selv har bundet den mega sygt. Ja. Og det er så Nikolaj. Hej Nikolaj! Okay.